Fint nok. Jeg begynder. I to har altid været skuffet over mig. Kun fordi vi elskede dig. Nej, fordi I altid havde urimelige forventninger til mig. Hvordan kunne I lade mig gå i det latterlige klunds hele min barndom? I livet må man glæde sig til det job, man ønsker. Synes du ikke, I begyndte lidt tidligt på det? Et stort tillykke til jer begge. Det blev en koncerndirektør. Du var nu heller ikke særlig nem selv. Kan du huske det fingermaleri, du lavede til mors dag? Så jeg måske bunder det hele i det tåbelige navn, I gav mig. Hvad er der galt med Nicole? Nicole er mit mellemnavn. Mit fornavn er doktor. Ja, Eva, er det sjovt, indtil nogen råber, at der er en doktor til stede, og ens forældre råber ja, og folk, der er ved at blive kvalt i et kyllingeben, er sjældent ved bevidsthed længe nok til at sætte pris på joken. Men vi ønskede jo bare det bedste for dig. Som dengang, jeg skulle have en blodtransfusion, og I gav mig den forkerte blodtype. Og fornøjes med B-negativ, når man kan få A-positiv. Intet var nogensinde nok. I tvang mig til mindst en milliard fritidsaktiviteter. Vi gav dig en hver mulig chance for at brillere. Ja, og det hele på én gang. Det giver rødt kort, Dr. Nicole. Hvorfor? Det var ikke en karatekamp. Det var dramaholdets prøve på Madame Butterfly. Og nu har vi karate. Hvad var det for en barndom, I gav mig? Jeg var ikke mere end 8 år gammel. Nej, i den alder var jeg allerede 10. Ser du? Det er dit problem. Du lader altid din vrede tage magten over dig. Jeg brugte op og rende op på resultaterne af dit raseri. Helt ærligt, der er intet et bankeslå i to, som ikke kan repareres med lidt gaffatape. Hvad med dengang, du sparkede til naboens bil? Og kom nu, så slem var jeg ikke. Er du ved mig? Du var da skyld i, et barn kom på hospitalet. Bogstaveligt talt. Ikke at forglemme dengang, du stjal vores bil fra at besøge din kæreste og endte i retten. Skyld i! Ups. Igen bogstaveligt talt. Hvad skulle jeg da ellers have gjort? I har altid set ned på Richard. I har aldrig syntes, han var god nok til mig. Det passer ikke. Seriøst? Prøver jeg i stedet at matche mig med et eller andet skvat i en bank? Tag det ikke personligt, men vi har altid syntes, hun fortjente bedre end et sløvt læs med et latterligt job, som går i bukser fra herrens overskudslager. Fra hylden med faldskærme. Hvor våger du? Min kones bagdel er så lille, at kun flagermus kan høre hende brutte. Jeg mente dig. Så er det dig, der er til grin, for jeg er arbejdsløs. Men behøver du virkelig at lægge os på is? Jeg forlod jer, fordi det var håbløst at forsøge at reparere på noget, der var totalt skadet. Jeg vil begynde på en frisk og prøve at skabe noget bedre. Også vi, men vi var for gamle til at få endnu et barn. Nu har vi en hund. I kom ikke engang til vores bryllup. Det gjorde vi da. Vi tog ned til Sue. Hvad? Ja, der stod Sue på jeres invitation. Nej, mor, der stod SU. Svar udbedes. Det kan være, men vi tog til byen Sue i Moldova. Jeg var den eneste kvinde på hele egnen. Alle ville giftes med mig. Jeg selv en hund. Som jeg sagde, vi har en hund nu. Er det derfor, I sendte skilsmissepapir til mig og Richard på vores første bryllupsdag? Nej, det var fordi, du sendte mig plejehjemsbrosyre til min 50-års fødselsdag. Med glimmer på. Men det var fordi, I havde forsøgt at fragte Richard til Guatemala. Nej, det var efter, du fik os umyndiggjort og indlagt på den lukkede i 6 uger! Nej, det var efter, at I betalte for vores bryllupsrejse, men skiftede Richard ud med en neurokirurg! Nej, det var efter... Efter... Det kan jeg ikke huske. Heller ikke jeg. Hvorfor er I så stadig sure på hinanden? Hvorfor kan I ikke bare slutte fred? Vi havde fundet fred, Darwin. Hver for sig. Kan du lide videoen? Hvorfor så ikke klikke på spilknappen? Så kan du spille gratis spil fra serien og meget mere på Cartoon Networks hjemmeside.